Ærteblomsterne er i gang, de der dufter, ud af fryseren for 14 dage siden, 24 timer i vand, og så er de ellers blevet sat. Som du kan se her, er der masser af dem. Jeg venter bare på, at topskuddet kommer op, så de kan blive nippet af. Så bliver de nemlig gode stærke, og jeg håber på et blomsterflor, ligesom sidste år. Prøv at se her.